Glaseringen er nok noget af det sværeste at lave også selv efter 7 år. Hvis glasuren bliver for tung, så løber den ned ad siden og danner en dråbe, og hvis den så får lov til at give slip, så går den ned og rammer, så det sidder fast som superlim på pladen, og så må man ligesom knække den af, og det er jo ikke kønt. Så der vil man sige, de er ødelagte, eller i hvert fald minimum anden sortering. Og så mister man penge på det, fordi man ikke kan producere det, man har lovet, for eksempel. For Julie Britt Fransen står det klart, hvad der er vigtigst for hende. Jeg kan godt lide at skabe noget, som folk bruger. Det betyder rigtig meget for mig. Jeg er uddannet gymnasielærer fra Aarhus Universitet og fandt ud af, at det ikke var noget for mig. Det var nødvendigt, at mit arbejde skulle være min hobby også. Julies fremmeste opgave er at levere produkter, som både hun og kunderne er tilfredse med. Interaktionen med kunderne og gøre dem glade ved at lave nogle ting, som betyder noget for dem, det er det, jeg er mest stolt af. Som keramiker er det svært at opdage sin fejl undervejs i processen. Det er først, når man sætter det sidste i ovnen til allersidst, at du ved, hvad der er gået galt. Hvis der er noget, der er blevet skævt, for eksempel, så viser det sig ikke før til allersidst, og det er også i sidste brænding, glasurerne udvikler sig. Heldigvis lykkes det at holde koppen i den rigtige form, men det er ikke den største udfordring i dag. Selv efter 7 år i faget, så er det stadigvæk glaseringerne typisk, der driller. Men det er nok, fordi jeg bruger nogle så drilske glasurer, som jeg gør. Men det er også helt sikkert mine glasurer, der sælger. Altså det er det, der får folk til at kigge en ekstra gang, fordi de ser enormt spændende ud. I dag viser sig at være en god dag for keramikeren. Ikke blot for hende, men også for hendes virksomhed. For glasuren, den er nemlig gået godt, og hun er tilfreds. Jeg synes, det er vildt fedt at kunne noget og gøre det godt. Det kan jeg godt lide.